Hej og velkommen til FU Webinar i samarbejde med James Hardy. Mit navn er Peder Haug. Jeg arbejder for James Hardy som projektrådgiver, arkitektkonsulent. Og jeg vil fortælle en lille smule om vores fibercement produkter. Først vil jeg lige fortælle en lille smule om James Hardy firmaet. Vi har James Hardy Danmark er en del af James Hardy Europa. I Danmark er vi omkring 20 ansatte, og vi har et hovedkontor i Gedved. Så har vi også et lager i Varmdrup, og alt det ligger i Jylland. James Hardy er et stort internationalt firma. Vi er de største på markedet inden for fibercement, og vi har produktion i USA og i Australien og i Asien, og vi arbejder på at få noget produktion til Europa også. Fibercementproduktet. Det er et produkt, som bliver lavet af cellulosefiber. Cellulosefiberen udvinder man fra nåletræer, som er fra FSC-plantager. Det vil sige, at vi genplanter træer, når vi bruger træer. Derudover så er der noget Portland cement i, og der er noget sand, som alt sammen bliver behandlet på vores fabrik, så det bliver meget, meget fint. Og så tilføjer vi noget vand. Der vil også være nogle enkelte tilsætningsstoffer, som vi putter i for at sikre, at vores produkter har en meget lang holdbarhed. Når produktet er blevet lavet, så skal vi også tilføje en farve, og de farver, vi har, de er inspireret af naturen. Vi har 21 farver, og der er alt lige til den svenske rød, og så til de mere brugbare i Danmark, som eller dem vi ofte sælger i Danmark, som er en antracit, grå og en sort og hvid. Overfladen på vores produkt, det er på den traditionelle plank, så har vi cedertræ, og vi har en smooth. Måden vi tilføjer farven på produktet, det er med en teknik, vi selv har udviklet, som vi kalder Color Plus. Og Color Plus-teknikken, den gør, at vi arbejder farven ind i produktet, og får det ligesom en bageovn, så bager vi farven ind, og så tilføjer vi noget mere farve igen og bærer den en gang til. Sådan vi hele tiden sikrer os, at vi har den absolut bedste overflade, som kan modstå de vejrlig, som vi har i Danmark og resten af verden. Og resultatet det er jo selvfølgelig, at vi får produkter, som kan holde til at stå alle steder i Danmark. Om det er ude ved vestkysten, som sommerhusår til siden her viser, eller om det er inde i et parcelhuskvarter i en storby, så er det ikke noget problem med at holde til de udfordringer, de må få der. Ja, vi tror så meget på det, vi giver 15 års garanti på produktet, og vi har et produkt, som er tidsløst og som holder farven. Ikke mindst på grund af den her UV-stråling, der kommer, som er meget slidbar på malingen, jamen den kan vores produkt holde til. Vores plankprodukt, det er et fibercementprodukt, som kommer i nogle længder, 3,60 meter, 180 mm i bredden og 8 mm tykt. Og man kan montere det på flere forskellige måder, og der vil alt efter hvor stor synlighedsoverflade der er, jamen, eller hvor stort overlap der er, jamen, så vil man have en synlighed på et sted mellem 150 til 180 mm.
Overfladen, den brandmæssige modstand på vores produkt, det er A2SED0. Det vil sige, at det er en ubrandbart produkt, og det gør det faktisk til det bedste brandbeskyttelse på markedet. Når man nu skal montere det her, så kan man jo montere det på mange forskellige måder. De mest brugte måder er den lodrette eller den vandrette montage, som vist på billederne hernede, hvor at man ved den lodrette typisk vil have nogle synlige skruer, og den vandrette kan man lægge på klink. Der er mange forskellige måder at montere den på, og det er nærmest kun fantasien, der sætter grænser. Hvis man laver det med en delvis åben facade, så skal man sikre sig, at den vindspærre inde bagved, at den kan holde til at modstå UV og regn og blæst osv. Når man monterer vores plank, som er vist her, så har vi typisk nogle profiler, som man bruger til samlinger. Det kan være til hjørner, det kan være i vinduer, det kan være et topprofil, et bundprofil. Og alle de profiler har vi selvfølgelig et stort sortiment af. Og hvis I tager fat i jeres forhandler, jamen så vil I kunne gå ind og få vist, hvilke profiler I kan bruge til de forskellige huse. Der er både profiler, der giver et udtryk, som er lidt mere til det amerikanske marked, og lidt mere til det moderne marked. Jeg vil lige vise nogle billeder. Her ser I nogle af de forskellige profiler, hvor man får det arbejdet ind på de forskellige steder. Det her, det er alt sammen i det brochuremateriale, I kan finde på hjemmesiden. Vi har en hardy trim, som er til den mere klassiske look. I vil se nogle billeder senere, som viser hus med hardy trim. De er her. Det er ikke så mange af de huse, vi ser rundt omkring. I Danmark er det mere de aluprofiler, vi ser blive brugt. Dog har vi et par eksempler her, et hus i Vejle for eksempel. Og så lige et sommerhus mere ved vestkysten, som har et meget aggressivt klima. Grund til, at man skal bruge det her fibercementprodukt, jamen det er jo fordi, at ens hvad kan man sige, vedligehold ved huset, den bliver meget mere minimal. Man skal ikke male, og man undgår, at der gror for eksempel skimmelsvamp eller andre typer svamp i facaden. Og det kan også være, at det bliver angrebet af en eller anden form for bille. Det sker ikke i en fibercement. Jeg vil komme ind på det lidt senere, hvordan man vedligeholder en fibercement overflade. Her kan man se et moderne skel med en aluprofil, som gør det meget mere moderne look. En T-samling. Vi har også hardy panel, som er til en lidt større byggerier typisk. Det kan være til en skole, men vi ser det også i det private marked på skure og på gavle og huse osv. Det er en større plade, som man kan skære til ude på byggepladsen og sætte op. Den vil typisk være sat op med synlige skruer. Her lige lidt mere inspirationsbilleder. Montagen af en hardy plank. Den kan foretages af to personer eller en person, som I ser her. Og hvis man monterer det som en person, så er det vigtigt, at man har fat i det rigtige værktøj. Og der har vi de her geckoer. Det er den lille grønne, som I kan se, der er ved siden af hans hånd.
Der får, kan man købe et sæt af to og simpelthen montere plankerne uden de store problemer. Og det er en hurtig og effektiv måde at montere plankerne på. Når man skal befæste de her planker, jamen så kan man gøre det på flere forskellige måder. Der er en skrueløsning, hvor man skruer skruen i lige til overfladen, eller en sømpistol, hvor man justerer sømpistolen, sådan at den skyder med de her ringsøm, sådan at den lige præcis er plan med overfladen. Det er også vist her over på højre side. Når vi støder pladerne sammen, så støder vi dem helt tæt sammen, så vi ikke får en mere end bare lige en samling. Der behøver ikke at være nogen afstand mellem vores planker. Og som I kan se på det venstre billede, så hvordan man monterer skruerne osv. Alle de her ting, dem har vi i vores montagevejledninger, som man kan finde ind på vores hjemmeside. Og så er der selvfølgelig også muligheden for at montere med synlige skruer. Det vil typisk være, hvis man laver en plan overflade og ikke en klinkoverflade. Der har man nogle skruer, som er med borespids, og som har en lille vinge op toppen, som gør, at den laver selv hul til skruen. Ellers så kan man købe en lidt billigere udgave, som man selv, hvor man selv forbruger. Når man monterer plankerne, så er det vigtigt, at man overholder de regler, som der er ved f.eks. bygge-erfa, hvor man overholder de 150 mm fra jord. Og man kan også lave nogle andre løsninger nede ved soklen, så man sikrer sig, at der ikke kommer alt for meget vand op på facaden. Desuden så kan man på mere faste områder, så kan man gøre det en lille smule mindre. En vandrapbeklædning. Vandrapbeklædning, dem udfører vi ved, at vi kan sætte en afstandslist på. Og så ellers mest typiske brugt herhjemme i Danmark, det vil være, at man tager en trykimprægneret afstandslist og monterer den. Og ved en trykimprægneret afstandslist, jamen, så er der ingen grund til at bruge den her EPDM-DU bagved ved samlingen. Men er det en mere en afstandslist, der ikke er trykket, jamen, så skal man bruge en EPDM-DU bagved samlingen. Hvis man laver det på en lodret beklædning, jamen så skal man sikre sig, at der er en ventileret løsning bagved. Og det gør man jo ved, at man så laver en krydsforskalling. Og derefter så monterer man udenpå. Man skal sikre sig, at der kommer noget luft op bagved. Og man starter selvfølgelig altid med at have et profil i top og i bund af konstruktionen. Her kan man også se EPDM-duen. Den vil jeg dog anbefale i en løsning som den, der er vist her. Fordi at hvis man har 8 mm afstand, jamen, så vil man kunne se konstruktionen inde bagved. Her der vil det give et godt udtryk, at man holder en sort baggrund bagved. Eventuelt sådan at man får et pænere udseende. Så vil jeg fortælle en lille smule om noget, som der altid vil kunne komme på en facade, også selvom det er en meget modstandsdygtig facade, så vil der kunne danne sig alger. Og den her algevækst, jamen den kan man vaske ned, og det vil man gøre med en mild sæbeopløsning og en blød børst. For eksempel så en, som man bruger til sin bil. Du der aldrig højtryksrenser, da det vil kunne gå ind og skade overfladen. Der skal ikke meget til for at vaske den her algevækst af, og så har man en pæn og ren facade igen, uden problemer. Inde på vores hjemmeside, der har vi brochurer, og vi har montagevejledninger på de forskellige måder at montere de her produkter på. Og I er altid velkommen til enten at ringe til os, eller gå ind og downloade de her brochurer. Og hvis I har nogle spørgsmål eller informationer, så er I meget velkommen til at stille spørgsmål nu, eller ringe til vores tekniske afdeling,
eller gå ind og finde en af os, der kører ude på markedet, og så skal vi nok guide jer hen til de rigtige konstruktioner og til de rigtige produkter.